Og hvis der kommer noget hos jer, så skal I bare sige ja eller OK. Nu vil jeg godt byde velkommen her til vores sidste online foredrag her i 2024. Vi skal høre Frank Miller fortælle om forretninger i Horsens, og det glæder vi os vældig til, for jeg ved jo i hvert fald, hvad det er for en fantastisk samling, lokalhistorisk samling, du har, så det glæder vi os meget til. Og nu skal vi se, om jeg kan finde ud af at share med... Det skal vi se. Så skal vi se. Det var ikke så godt. Nå. Jeg går lige lidt ud, og så går jeg ind igen her lige om et øjeblik. Sådan. Og jeg kommer fluks tilbage. Sådan. Der kommer lige Jens Hansen, giver jeg lige tilladelse. Og så klikker vi. Sådan. Der. Og så skal jeg lige herned. Nu håber jeg, I har sådan et stort billede. Er det rigtigt? Ja. Hvad siger du, Frank? Ja. Super. Jamen, velkommen til, og værsgo at starte, Frank. Ja, jamen jeg har jo samlet postkort i rigtig mange år, så det er også blevet til nogle forretningsfacader, og det må jeg så sige, det har været svært at vælge. Men, og der er måske også for mange, jeg har valgt, men det må vi se, om vi kan nå at komme igennem dem alle sammen. Jeg tror, der er knap 60 i hvert fald. Der er jo mange, jeg har valgt fra, men nu skulle det også være sådan med postkortforlag. Og den første her, det er jo Karl Møllers Varehus. Han var også postkortudgiver. Han har ikke udgivet så mange, men nogen har han i hvert fald her på Søndergade 6. Og ejendommen eksisterer ikke længere. Jeg synes også, det er et dejligt postkort. Det er så mange af det er måske ham selv stående ude foran med medarbejderen foran forretningen måske. Men jeg synes, det er et dejligt kort. Næste. I må også bare spørge ind, hvis der er nogen, der vil vide et eller andet. Næste. Der skal jeg ikke så meget. Jeg kan ikke høre dig, Per. Jeg skulle gerne være kommet til næste nu. Er den ikke det? Nej. Kan I ikke se den? Kan I ikke se den næste? Ja. Nej. Kan I se den der? Vi stadigvæk se Varehus Karl Møller. Jo, det skulle da bruge. Nå. Kan du ikke bare klikke med musen og skifte? Kan du Ja, måske? men jeg skal simpelthen lige se, hvad der er gået galt for mig. Ja. Sådan. Jeg prøver lige at gå ind og share igen. Så er det. Så, nu skete der noget. Ja. Vi bare se her. Der. Sådan. Er det okay? Ja, det var den næste. Som jeg også synes er et rigtig dejligt kort. Søndergade 51, William Strands London Magasin. Og der er jo rigtig meget liv, og man kan se indehaveren og frue og barn står i døren bag ved vinduet. Og prøv at lade mærke til op mellem vinduerne på første sal, de her tegninger
damer i kjoler og mænd i herreklæde, synes jeg er rigtig. De må jo være under maling, for huset eksisterer stadigvæk i dag. Ja. Og så den der flotte vindue op på første sal ude til venstre der med kjoler i. Jeg synes, det er et rigtig godt kort. Ikke så sjældent, men man ser det en gang imellem. Næste. Og Anders Jensen, kendt farm. Det er sådan en materialisthandel, men han har også vin og cigar, kan jeg se. Så det virker også lidt underligt med motorbenzin. Men også det er ikke så tit, man ser forretninger med materialisthandel eller kendt farm. Næste. Og den her er jeg også lidt glad for. Fra 1894, det er det tidligste kort, jeg har fundet for Horsens. Jeg tror heller ikke, der findes noget tidligere. Her var også postkortudgiver Christian Henriksen. Og han flyttede til Søndergade 41 fra Søndergade 44, så han flyttede lidt rundt, og det her det er fra Søndergade 44. Jeg har set det senere, brugt senere også, eller tidligere, kan man sige. Næste. Også et dejligt kort, synes jeg, med 2 forretninger. Christian Laursens kontante manufakturhandel, og så P.A. Borup Hattemager, hvor han selv står i døren med en ekspedient måske, og cykler og et par damer, så det synes jeg også er et rigtig godt kort. Næste. Her har vi Næs Jensen, Horsens Varehus. Det ser ikke så stort ud, men her var også postkortet udbyder. Prøv at lægge mærke til de 4 lamper foran vinduerne. Det har nok været gaslygter, tænker jeg. Men han udgav også nogle postkort. Han har ikke udgivet så mange, men nogen har han. Næste. Og den er ikke så velaværdig, men det er Ove Anker Hegårds boghandel her på hjørnet, vi skal lægge mærke til. Det er de næste 2 kort fra interiør. Det er derfor, jeg lige viser den her, så man kan se, hvor han har lagt på det gamle torv lige ved siden af Rådhuset. Næste. Her har vi så interiør fra den ene del af forretningen. Man kan lige ud til venstre, cirka midt på, se et postkortstativ og kasseapparat. Det er lidt skam, han ikke selv er med på billedet. Og næste. Og det er så den anden ende af forretningen. Man kan se musiknyheder på skranken. Og fotografiapparater helt ud til højre står der 3 forskellige størrelser. Også et dejligt motiv. Ser man ikke så tit. Næste. Så skal vi lige her ved juletid have en Nisser i bybillede. Det er også ved Ove Anker Hegårds boghandel. Der er en nisse, der lige bliver kørt over der. Det er cirka fra 1913 det her, så det er jo lige i bilernes start. Næste. Det er så Nick Petersens papirhandel på Allégade nummer 1. De har postkort og portemonnaie og tobak og cigarer. Og med formentlig indehaver og ældre familiemedlem, der står i døren, der hjælper til. Også cigarautomat. Synes jeg også er et godt postkort på det. Ja, der er nogen, der ikke kan lide de hvide kanter, men det er jeg nu lidt ligeglad med. Det tager jeg gerne. Næste. Her har vi, der ligger 55, her drev Christian August Petersen forretning med opkøb af kludejern og metal.
Og jeg tror, det er ejeren, og så måske en bogholder, et eller andet, der står der i midten, lige lidt til højre for hestevognen. De ser lidt pænere ud i tøjet end de andre. Og det her, det har ikke været så rart at arbejde derude i regnvejr og sne og slud og hvad de ellers skulle arbejde i. Men rigtig godt kort, synes jeg. Næste. Er Jensens kolonialhandel, Beringsgade, et todelt kort, hvor det ene halvdel er forretningen med indehaver og frue. Og så ved jeg ikke, om det er en søn, eller om det er en komi. Men Hvor er det henne, siger du, Frank, det der? Beringsgade, Nå, en C-gade til Allégade. ja, ja. Og så en under med hestevogn foran forretningen der. Også et rigtig dejligt kort, synes jeg. Næste. Her har vi Gustav Pallesens bødkerforretning i, Fuholm, nummer 17. Mm. Og det sjove ved det er, at vi har en bekendt eller nogle gode venner, som har købt komplekset. Det er fuldstændig moderniseret. Så hvis I mangler steder at bo i Horsens som B&B, så er der nogle rigtig flotte, et baghus og et sidehus, der kan lejes ud som bed and breakfast. Super hyggeligt. Men de bor så selv i forhuset og lejer det andet bagud, der ligger bagved. Man kan se en gammel bøger, han står der i porten. Det synes jeg også er et rigtig godt postkort. Næste. Det ligger også i Fuholm. Han drev C. Rasmussen trikotage og lingeriforretning. Jeg tænker, at konen havde lingeriet, og han selv havde udsalg af træsko og ler og trævarer. Og datteren hænger lidt ud af vinduet op for oven. Og det sjove er, at jeg havde en af hans efterkommere som nabo for nogle år siden. Der er også her Rasmussen, men stammer herfra. Så det var lidt sjovt. Næste. N. Jensens enkes urtekramhandel, synes jeg egentlig også lidt udslidt. Konen, der forsøger at få til dagen af vejen med lidt urtekramhandel. Også i Fuholm. Ligger faktisk lidt skråt over for Bødkergården. Jeg synes også er rigtig dejligt billede. Næste. Det er også et af dem, jeg holder mig i dag. Fra A.S. Stjernholm Fabrikker i Horsens. Med gårdsplads og interiør af tagpapfabrikken. Og lager af tagpap. Det er fra cirka 1910, tænker jeg. Er det oppe i Stjernholmsgade, det der? Det lå på Gasvej, faktisk. Nå, Det så flyttet ned på Strandpromenaden 4. hvorfor hedder det Stjernholm Stjernholmsgade? skal jeg egentlig ikke optale. Stjernholms fabrik er egentlig opkaldt efter godset Stjernholm, der lå midt for enden af Stjernholmsgade, faktisk. Nå. Og Ole Wormsgade. Så det var nødt til at blive pillet ned i 1895 for at give plads til vejens videre udvidelse. Og så kom til i Stjernholmsgade, og det er også det, Stjernholms fabrikker har opkaldt efter, fordi det var en del af deres jord, de lå på, faktisk. Gasvej og alt det der ud mod sygehuset, det hørte til Stjernholm. Ja, næste. Også synes jeg et dejligt kort fra Grønnegade, nummer 4, 1914. A.C. Jensens brændehandel og jernhandel og urtekramhandel. Så han bredte sig rigtig meget. Men også et dejligt kort, synes jeg. Meget, meget klart. Næste. Og M. Iversens kød- og pålægsforretning. Der har været noget kød på bordet eller i vinduet dengang. Det var ikke sommer, for man synes, at man kan se lidt sne og sådan foran vinduet, for ellers så har det været, kødet ikke ret godt der. Hvor er det henne, det der i Horsens?
Det er Havne Allé 5. Nå, Så, og den er startet på den adresse af 27. maj 1905, ifølge en annonce, jeg har fundet. Men han er egentlig begyndt længere nede ad vejen, hvor Havne Allé 17 i 1897. Men det er så ikke et postkort, det er lavet som sådan en nota. Prøv at trykke det næste på. Der. Der var så nogen, der havde skrevet 1900 til 1902, at postkort eller det her billede var fra, men det er altså, kan ikke være før 1905, 27. maj 1905. Så jeg sådan lige streget det over med lidt blyant. Og næste, det er så på havnen. Det her havnen 3. I dag er det Havne Allé 33, hvor Jens Andersen han drev kød- og pølseforretning. Men det har hængt lidt mod syd, så jeg håber, han har haft noget andet foran vinduerne om sommeren i hvert fald. Ja, næste. Og Maria Fransens modeforretning med 3 damer. Jeg tror, Maria Fransen står selv ud til venstre. På Hestedamsgade 1 i Horsens, i cirka 1910. Og næste. Her har vi Toldboer Vinhus ved Eben Jensen. Rigtig dejligt kort. Det er rigtig skarp, og ja, man kan næsten se. Det er Hvad siger nede du? ved havn. Er det ikke Det er nede ved nede ved havn? havnen, ja. Det er Ja. havnen 17, og i dag er det havnen Ja. 47. Hvad siger du, undskyld? Jamen, jeg siger bare, det er dernede fra, det kan man da se. Ja, men det er. Og det stemte den første i første 21, så jeg tænker, billedet det er nok taget om sommeren 1920. Så ligger sømandshjemmet ved siden af til højre. Men rigtig godt billede, synes jeg. Ja. Og næste. Der er vi igen tilbage i Hestedamsgade med Horsens kontante kolonialforretning med Valdemar Bertelsen, hvor der er rigtig meget i vinduerne og ekspedienter i døren og ham selv. Så jeg synes også, at der findes 2 varianter af den her. Jeg synes også, at det er et rigtig, rigtig dejligt postkort. Og næste. Også fra Hestedamsgade, Elisabeth Sejrsens modemagasin. Det er nok været mest hatte, tror jeg. Hun står selv i døren, og formentlig manden, der står ved siden af. Jeg synes også er et rigtig dejligt postkort. Og næste. Og den her navmands udsalg og cykel- og klejnsmedværksted, den når jeg faktisk lige at få fat i, lige inden huset blev pillet ned. Så, og i nyere tid har der egentlig været en urforretning der. Barbersalon. Så synes jeg også er et dejligt postkort. Næste. Hospitalsgade 11 med A.I. Svendsens bageri. Og nedenunder var der en salmager. Og så tænker jeg måske, det er bagerekspedienten, der står i døren. Og det sjove er, at jeg faktisk lige får et postkort med huset til venstre. Så den har jeg så ikke med her endnu. Men så det er nok taget i samme omværing, tænker jeg. Den næste. Frederiks elektriske ruller, hvor man skal have 32. Jeg kan jo godt lide de der med biler og med reklamer på. Og det er nok ejeren, der står der til venstre, tænker jeg. Så næste. Og det her har jeg let efter i mange år. Fik det så heldigvis for nogle år siden. Slagterforretningen Hovmandsgade 38 med slagteren og personale og kusk og måske en udeslagter, der kan køre ud og slagte for folk.
der på vognen. Så jeg synes også, at et rigtig godt kort i Hovmandsgade, det står der. Ja, ja. Dejligt kort. Ja. Næste. Det er mærkeligt nok, det er især slagterforretninger, jeg synes, der også er rigtig gode kort. Og den her er jeg også utroligt glad for. Det er Opel Marius, der sidder i bilen. Kromer Goldsmith E. Danielsen. Det er jo bestyreren af Kromer Goldsmiths forretning i Horsens. Ligger på Søndergade. Og den her billede, det er taget op i noget, der her Hovedvej. Nummer 15. Så jeg har prøvet at se, at jeg kunne finde Marius et sted, men jeg har gået hele folketællingen igennem der omkring 1911, men jeg har ikke kunnet finde ham. Desværre. Men det har været rigtig godt, hvis det har været foran butikken også, men det her det er også rigtig godt. Han har boet uden for byen. Hvad siger du? Han har boet uden for byen, Det kan være, ja. fordi du ikke kan finde ham. Ja, det kan være. Næste. Det er også kort udgiver. Jeg synes også, det er godt kort med alle de der børn, der stemler sammen foran. Ja. Det er Kasper Nielsens efterfølger ved H.G. Reinsholm. Han har udgivet rigtig mange postkort. Og det her, det er fra 1907. Og det ligger, man kan se Hestedamsgade til højre og ned af Jessensgade, der fører ned mod banegården. Taget fra Søndergade af, faktisk. Ja. Og det synes jeg også er et dejligt kort. Ja, og næste. Skomager M. Graversen. Han har også flyttet lidt rundt, men her i omkring 1906 beskæftiger han 16 mænd. Så det er jo ret mange af sådan en forholdsvis lille skomager i byen, var jo ikke så stor på det tidspunkt. Men han har været driftig. Hans søn overtog forretningen, mener jeg, da han var 85 eller 86 år gammel. Ikke sønnen var 86, men Graversen selv var 86 år gammel. Så det synes jeg også er lidt sjovt. Ja, næste. Det her synes jeg også er et rigtig godt kort. Det er fra Kattesund nummer 1 med urmærke Jens Bæks forretning og Horsens Reklamebureau til den anden side af bogtrykkeri. Og det er også rigtig klart og skarpt. Og en fotograf i kælderen, så der er udnyttet, men det er jo mange lokaler til forskellige erhverv. Og det er jo pært ned i det. Og næste. Det er kinografen, der lå på Kattesund 5, hvor direktionen sender glædeligt nytår ud til, ja her det er så også til familien, men formentlig også andre af, der er jo knyttet til kinografen af leverandører og kunder osv. Og her kunne man se rekrut fra 64. Det er en kinograf for levende billeder. Jeg synes også er et rigtig godt kort. I 1911 der. Næste. Det er L. Laursens stenhuggerværksted fra Kattesund 10. Det efterkommer af Laursen eksisterer stadigvæk. Det ligger så ude i Tyrsted i dag. Ja, han flyttede ud for en del år siden. Men også et rigtig godt billede. Med ejer og hvad hedder det, personale og så videre. Næste. Kommer en del her fra Kattesund. Der må jeg åbenbart have taget rigtig mange billeder der. Det er så møbel der. Han har også tornyster og kufferter og så videre. Og jeg tænker, det er ham, der står i døren der. Og ikke skrædderen ved siden af. Fordi det er døren ind til hans forretning, der står åben. Men det gode ved, det er, at alle de her huse på den her side, de eksisterer ikke. Så derfor er det jo sjovt at finde, hvordan de har været dengang. Næste.
Det er også fra Kattesund. Urtekram handel. Rigtig fine skilte med urtekram handel. Kattesund 18. Han står selv med familie og barn. Næste. Og også Kattesund, nummer 22, 1912. Og så er det et dejligt kort. Det var selvfølgelig sjovere at have dem til 2 enkelte kort, men jeg synes, det er dejligt, med man ser dem udenfor med ejer og personale, og så igen indenfor med kasseapparat og med vægt og så videre, de er brugt. Og igen masser af kød i vinduet og rundt omkring. Så jeg tænker, man smager ikke så meget ud, man skal nok bare det væk, der bliver lidt for dårligt, så solgte man resten. Men dejligt kort. Næste. Den der, ja. Seberg, Gørtler og vand og gasmester her i Kippervig. Det er faktisk en enskab, jeg har alle husene fra. Der ligger kun 5 eller sådan noget, så det er jo lidt nemmere at samle dem alle sammen. Men jeg synes også, det er rigtig dejligt kort. Han står der med sin egen datter med dukke der på trappen. Og konen hænger ud af vinduet op for oven. Ja, næste. Det er så Linde Magasin, Mælketorvet 5, hvor ejer og ekspedient står i døren med deres datter. Jeg synes også er et rigtig godt postkort. Men huset eksisterer heller ikke i dag. Og næste. Bering Bryls møbellager. Det synes jeg også er et godt kort. Med møbler ude foran og ejeren familie med børn. Så man lige slæbt noget ud foran der. Så er dejligt postkort fra Nørregade. Så næste. Det er Danske Petroleumslager i Horsens på Parallelvej 10, mener jeg, det har lagt. Og det har så kontor på Søndergade 47, står deroppe foran. Jeg synes også, at det er rigtig dejligt postkort. Næste. Her det er så fra Jessensgade 6, da de er ved at bygge det. Ham med hammeren i det hvide jagt der, J.B. Frederiksen, han er bosiddende i Østergade 11. Der har jeg også et postkort med ham selv i døren. Det var noget familie, jeg købte et album af, der sagde det. Men de vil åbenbart ikke. Det går så en heldigvis ikke have det til selv, så jeg tilbyder altså at lave en pæn kopi, fotokopi, hvis de ville bevare det, men det var de ikke interesseret i. Det forstår jeg så ikke rigtigt, men også et dejligt postkort. Næste. Her har vi Lukhovs klarmesterforretning. Og til venstre over porten, der er der maskiner og bygningssnækker, og der var Sirocco, kafferisteri og systue samme sted. Inde bagved i gården formentlig. Så synes jeg også er et rigtig dejligt postkort. Også med ejeren og formentlig sønnen i døren der. Ligger i Smedegade 42. Der er der også reklame på en fotograf, ikke? Jo. Det er meget sjovt med det der udstillingsvindue. Eller Hvor ser du det hen, Claus? Jeg ser, der er en systue. til højre på trappen. Hvad siger du? Til højre på trappen. Eller den trappe til venstre, hvor folk står på. Så til højre derfra. Nej, det er ikke. Der står J.C. Lukhovs klarmester ovenover. Jeg tror, det er billeder til, der kan rammes ind. Nå, okay. Det er ikke en fotograf, nej. Nej. Men alligevel... Det er bare papir, der hænger der. Så der er nogen af dem, der er vist rammet ind, så vidt jeg kan se. Men der er også nogen, der ikke er rammet ind. Så kan man måske købe rammer til, og så få dem rammet ind. Men det er alligevel en sjov detalje.
Ja, det synes jeg. Synes jeg også, det er. Jeg synes, det er et dejligt kort. Og lige kistelager også, for den sags skyld. Så. Men det gjorde de jo mange af de der bygningssnedker. Ja, Det er også ja. kister. Ja, og det er jo også pært ned i dag. Så. Næste. Lorenz Rasmussens kaffehandel, Smedegades kaffehandel. Bygningen eksisterer i dag. Rigtig flot bygning, faktisk. De der piller, de er bevaret. Og ved siden af ligger der en smør- og margarineforretning. Den har jeg i øvrigt også på postkort. Den har jeg så ikke lige med her. Så synes jeg også er et dejligt billede med ham selv stående der med flot overskæg. Så det er også Smedegade 48. Og næste. Det må være nogle familier til klarmesteren. Lokovs garveri og læderudsalg hernede i kælderen i Smedegade nummer 54 til 56 omkring 1910. Er den næste. En lille skomagerforretning med familier og formentlig en svend eller en hjælper, der hjalp til der. Det her det er fra 1909. Han måtte egentlig flytte omkring 1910, da der blev bygget nyt på ejendommen, der blev den pært ned. Også et dejligt billede. Og næste. Det er Sikker Bakkes købmandsbutik. Korn og foderstoffer. Ham selv stående i døren, familie med en ekspedient og en vognmand i porten. Ovenover har der været privatskole, her hans kone privatskole, men det tror jeg ikke, der er på det her tidspunkt. Jeg synes også, at et dejligt kort, det er Smedegade nummer 89. Og næste. Det her, det er bagerforretningen op for enden af Smedegade nummer 98, Nørretorvs Bageri. Ja. Desværre er det knækket i midten, men jeg har let efter det i rigtig mange år, så man må tage, hvad man kan få. Og der ligger en skotøjsforretning der til højre, og en lille slagterforretning lidt længere ude til højre. Og i dag er det jo Medaljon, der ligger der. Og det er så en helt anden bygning, den er pæret ned for en del år siden. Det er cirka 1914. Men et dejligt billede med familier der i døren og ekspedient og så videre. Ja, næste. Det her er så fra den modsatte hjørne, hvor MC Thomsen drev længeriforretning. Den er blevet ombygget. Den er fra 1913. Man kan se over der, det har været et hus med, hvad kalder man det, et lige hjørne. Nu er det sådan et afvalg med et hjørne. Og man kan se, at der er lavet et større vindue. Og døren, den var lidt længere ud til venstre, hvor det store vindue er. Så man kan se, at det er helt ombygget. Men det er også pært ned, der er bygget noget helt andet. Så, men det synes jeg også er et dejligt billede. Jeg tænker, det er i forbindelse med det der dansk ord, man havde her omkring under 1. verdenskrig. Ja, næste. Anton Pedersen. Nej, jeg sprang lige ind over her. Horsens Mejeri. Også et dejligt billede. Og det er fra Svanesgade 1. De er lige flyttet fra torvet nummer 8, synes jeg kan huske. Og hernede på Svanesgade. Og jeg tænker, det er nok lige omkring, efter at de er flyttet her til Svanesgade. Men dejligt billede. Med kusker og vogne og mejeriet der bagved. Det har jeg ikke set før. Ja, næste. Der har vi Anton Pedersen.
Han drev skomager og nodlerforretning her den er fra 1913, hvor han også selv står i døren med sin søn formentlig. Jeg synes også, det er dejligt, når man finder noget fra de der små gader, der ligger lidt inde bagved. Så det er ikke så tit, man ser det. Men dejligt billede, synes jeg. Og den næste. Og det har jeg jo vist fandtes i mange år. Nu er jeg så heldig at finde det for nogle år siden. Sommerløsvej Tilsal. Op bag ved Lund. Hvor ejeren står nede foran. Så den er jeg rigtig glad for. Den er fra 1908. Lund, det der. Hvad siger du? Er det ikke Karolinelund? Nej, det ligger op for oven af Karolinelund. Der her arbejder deres egen. Det er ikke bygget sammen med det. Jo, det ligger sammen med det, Jeg gør det ikke. kan man sige. Jo, der er lige sådan en Ja. smal tarm deroppe. Den ligger helt oppe bagved. Men de måtte jo ikke arbejde, og måtte jo ikke rigtig komme på Karolinelund, fordi det var jo det borgerlige selskab, der kom der. Så de købte jo deres egen længere op bagved. Ja. I et hjørne. Så den er jeg rigtig glad for. Og næste. Jørgen Jensens møbelforretning, Vestergade 5. Det er ikke så tit, man finder kort for Vestergade. Men også dejlige kort med masser af mennesker og heste og vogn. Den eksisterer endnu, huset, så den er jeg jo rigtig glad for. Og næste. Og den her hører også til mine favoritter. Man kan se deroppe foran, hvor der står Horsens lige nedenunder, der står der 191 km til Aalborg og 58 km til Fredericia, hvis man skulle være i tvivl. Så i vinduet lige ude til venstre lidt over personalet der er der en dreng, der lige har snedt sig ind og blive medfotograferet der. Så jeg tror, det er det meste af personalet, der er med. Det helt ude til højre, tror jeg, der står ham, perronsælgeren. Tror jeg måske, han har sådan en portemonnaie eller sådan noget om halsen. Så også er det rigtig godt. Det er jeg rigtig glad for. Og næste. Og den her synes jeg også, at det er sjovt, de her, men det er der nok mange andre, der også synes. At godt, de findes jo selvfølgelig fra andre byer. Så der mangler et lille hjørne ned til venstre, så er jeg glad for det alligevel. Ja. Synes jeg er et godt kort. Jeg kan fortælle jer, at den figur, som er her, han går jo igen alle steder. Ja. Selv på kort fra Paris og Bruxelles og alle steder, der er det den samme mand. Nå, det er den samme mand også. Nå, og det er også den samme mand, der har paraplyen. Ja. Dem, der hænger op. Der hænger deroppe. For Kolding, det er sgu også den samme mand. Så det er lidt sjovt. Ja, hvad med personerne, man ser? Det er også nogen, der er brugt. Det tror jeg, det er lidt forskelligt. Men ham der velkommen til, eller ankommen, eller hvad han hedder, det er altid, det er som regel den samme. Det er som regel den samme, ja. Han kan faktisk godt ligne, der er lidt, Per, når man kigger. Ja. Ja. Og næste. Det er igen et næste billede, men jeg synes også, det er et herligt billede. Også lidt tidstypisk. Der var nok ikke for meget varme i toget, så de har jo tæpper med til at kunne varme sig lidt i. Men, ja, også og det er jo så Hans Viggo Vestergaard, ja, der har tegnet den. Det kan man altid se, fordi det er hattene, der strider lige op i vejret. Ja, det kan du nok, for jeg står ikke nogen steder, hvor... Ingen steder, men det er ham. Så
Men dejligt kort. Også et posthuset ligger lidt til venstre. Det gør det. Ja, og næste. Det er så skobusseren på banegården. Han var også, gik også på perronen og solgte cigarer og så videre. Om det er ham, der også har tjent på cigarautomaten der, det ved jeg ikke. Det synes jeg også er et rigtig, rigtig dejligt kort. Mm. Selvom det er lidt overbelyst fra venstre af, men ja, rigtig dejligt. Det er et fantastisk kort. Ja, Altså det er nummer 2. Jeg har selv et, hvor der er en skopusser inde i København. ja, Der står og pusser sko på en af grøntsagskvinderne, ikke? ja. Og ellers er det et erhverv, jeg aldrig har set på postkort, ikke? Nej, man ser det sjældent. Ja. Det er Jeg meget er rigtig sjældent. glad for det. Jeg har også en skopusser. Så der Ja. må så findes 3 i hvert fald. Hvorfra er han? Det kan jeg da ikke huske. Okay. Det må vi konstatere en anden gang. Ja, Mm. så ja, og næste. Og her ser vi ham så. Ja, næsten samme sted. Man kan se, posthuset ligger bagved, men det er jo efter banegården er flyttet, så er han ikke flyttet med ned. Så han får sit eget lille skobusser sted her. På det her Vitus Bennings plads i dag. Mm. Synes jeg også er rigtig dejligt. Det var da ikke godt, men jeg mener, så fik han ikke alle de her kunder, der kom ind på Jeg togen. tænker alligevel, det var jo knudepunkt der. Så Var jeg det tænker det? alligevel, Okay. at de kom forbi der. Er kaffevogn i dag, eller har været, da jeg var der? Ja, det er der stadigvæk. Den er så flyttet lidt, fordi man er. Nå. Jamen, Jeg der kører skulle så vi set over en vej igennem lige der, men de ligger bag ved Knuds pølsevogn. Det Kaffevogn. var det, vi skulle over og have kaffe og rundstykker. Ja, og I alt slags vejr. det eksisterer stadig. Godt se Det posten er også får et rigtig dejligt kort, men når man har flere kunder i forhold til banegården, det er jo svært at sige, fordi banegården bliver flyttet noget længere ned bagved, så han har Ja. nok ikke kun levet af banegårdens kunder, tænker jeg, Nej. siden han har valgt at få sådan en lille hus der. Men dejligt, der blev plads til ham. Synes jeg også er et godt. Men det er så ikke før 1920, men jeg synes, det hang lidt sammen med det andet, så jeg har valgt at beholde det. Så dejligt kort. Hvad mener du med, at du har valgt at beholde det? Det er fordi, du kun samler til 1920? Eller? Ja. Og det her, det er fra 30'erne. Det skal da ikke være din samling. Jo. Ja, og næste nu er vi oppe ved vejs ende. Jeg ved ikke, om det går for hurtigt. Det er fint. Så vi tager den næste. Det er også et rigtig dejligt postkort, synes jeg. Horsens Automobil Mobil Droske nummer 8. Jeg tror kun, at han har haft en bil, men det lyder nok fint med nummer 8, så det lyder som om, man har mange. Og han holder lige for enden af Åboulevarden. Så Sønderbro går ind til højre der, og så bagom til venstre kommer man op af Hospitalsgade. Ja. Så, men også et rigtig dejligt kort. Prøv at lægge mærke til hornen der i siden, den lange slange der, så ja, jeg synes, det er et dejligt kort. Ja. Det er det. Det er fra 1910, er det stemplet. Det er et rigtig reklamekort. Ja. Og næste, det er så Foreningen af Jyske og Landboforeningens skure og udstilling i 1905. Det blev holdt lidt samtidig med udstillingen i Horsens i 1905. De kunne ikke blive enige med Landboforeningen om at holde det sammen. Fordi udstillingen, de ville jo have, at de skulle ligge op lidt nord for udstillingen i Karolinelund, og det ville man så åbenbart ikke. Så det eneste, man gik med til, det var at lave en arbejdende mejeri på udstillingen, og så lavede de så deres egen udstilling hernede foran fængslet i 1905. Og jeg har aldrig før set noget derfra. Det er lidt underligt. Men jeg fandt det ved et tilfælde, for jeg købte
øh, et lille håndfuld kort. Det var en mand, der havde haft stående ude i sit skur i mange år. Fra hele Danmark, men der lå det her imellem. Det vidste jeg så ikke, før jeg gik dem igennem, så det var jo et scoop. Det er godt. Men rigtig, rigtig dejligt kort. Og jeg tror også, det er det sidste i. Ja. Ja, jeg kan fortælle dig, Frank, at til den der udstilling, der var der en folkedanseropvisning. Nå, var det det? Ja, man havde navn kun de folkedansinstruktører, eller ledere, eller hvad man sagde. Det hed Rasmussen. Ja. Rasmus Jensen hed han. Og Ja. Var det ham, der var han guldsmed har lavet også? et fint program, og det har jeg tilfældigvis. Nå, ej, hvor Ja. sjovt. Ja. Fordi han fik besøg fra en danselærer i Kolding. Ja. Sådan at der var 2 hold, der var slået sammen om at lave den samme danseopvisning. Ja. Så. Hvad lavede han af profession, ved du det? Han var murer. Nå, okay. Rasmus Jensen hed han. Jeg har i øvrigt et billede af Jamen, ham. der var en guldsmed også til Rasmus Jensen, så jeg tænkte, det burde jo være ham nu, men Ja. det var det så ikke. Han var murer, ham her. Sjovt. Men jeg håber, I synes, det var sjovt at se de der forskellige. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvordan I andre har det, men når jeg nu tænker på, hvad jeg har fra Kolding, så kan jeg jo på ingen måde matche noget af det her. Jeg har måske 5 eller 7 kort, og du har lige vist 60. Jo, der er så mange, jeg ikke har. Om det så er mig, der ikke kan finde dem, eller det er dig, der har været vældig ivrig, eller der har været flere fra Horsens end andre steder fra. Hvad siger Det er I fordi, du andre? kun giver luppriser, Per. Jamen, det er jo ikke, når jeg køber. Det er Nå. jo, når jeg sælger. Nå, Så nu her sælger jeg jo ikke jo. Men er det, hvordan er det i Esbjerg, hvordan er det i andre steder? Har man lige så mange facadekort, som Frank har præsenteret her fra Ja. Horsens? Jamen, jeg ved ikke, om jeg har lige så mange, men jeg har mange ved siden af. Der var mange, jeg har undladt at vise. Jo. Ja. Dem, jeg synes, der er bedst. Jeg ved ikke, om der er lige så mange andre steder fra. Det har jeg egentlig bare regnet med, der var. Men hvor mange år har du samlet, Frank? ja, med sådan lidt for alvor siden 93 i hvert fald. Ja. Ja, så var du med, og der, hvor det var lidt nemmere. Ja, det var lidt nemmere der i starten. Og i øvrigt har du altid, i den tid, jeg har kendt dig, været utrolig aktiv. Jeg har været meget aktiv. Du spiller altså også ind, hvis man Jamen, det skal. gør jeg. Helt sikkert. Men det var fantastisk at se så mange gode på Ja. samme by. Ja, ligegyldigt om det er den by. Nå, Ja. det var meget på, jeg havde, eller der var mange, jeg ønskede at have. Ja. Så Jeg kendte jo også et par af mine børn. ja, det ved jeg godt. det er jeg glad for, Claus. Ja. At vi kunne finde ud af noget en gang imellem. Men det er jo sjældent, men en gang imellem, så kan vi jo bytte. Ja. Men Det var meget jeg tror- spændende, Frank, at se alle dine smukke postkort der fra Horsens. Det var vi glade for, at vi fik lejlighed til. Ja, men det er jeg glad for at høre. Det synes Og, jeg også. og det var Lisa Bjørn fra Vandløser. Ja. Jeg tror, jeg vil nu sige tak til jer alle sammen, og rigtig glædelig jul. Ja, Lige måde. selv tak, og i lige måde. Tak i lige måde. Tusind tak til dig, Frank. Og til Claus kan vi jo sige, det er jo snart jul, Claus, så du kan bare begynde at ønske dig nogle af de der kort. Kan I have det godt? Ja, tak. for i aften. Skriv til julemanden, Claus. Hej. Hej. Høj. Hvad sker der? Sådan.